Hej, jeg hedder Lars. Jeg arbejder i Presto, og her er jeg kursusleder, og udover det, så er jeg uddannet paramediciner. Det jeg skal lige nu, det er at fortælle jer om den her hjertestarter, der hedder Mediana A16. Det er den hjertestarter, vi har valgt her i Presto som vores første prioritet. Det har vi gjort, fordi det er en alsidig hjertestarter. Den kan rigtig mange ting, og det vil sige, at den passer rigtig mange steder. En af de ting, jeg synes, der er rigtig fedt ved den, det er, at det er en rigtig holdbar hjertestarter. Og når man er i gang med at bruge sådan en, så går det tit lidt hårdt for sig. Den er IP55 godkendt. Det vil sige, at den kan tåle støv, den kan tåle vand, så hvis man skulle komme til at smide den i en vandpyt, ok, det kan den godt tåle. Hvis vi lige åbner her, og lige flytter elektroderne, så kan vi se herinde i kernen af hjertestarteren. Det er de knapper, I skal bruge, når I er i gang med den. Tænd og sluk, det er nummer 1. Så lytter man til maskinen. Den fortæller lige nøjagtigt, hvad I skal. Og i det tilfælde, at den gerne vil give et stød, så blinker den røde knap hernede, så afgiver I stødet. Et par valgmuligheder, I har, når det er sådan, at I bruger hjertestarteren, det er, at I kan vælge sprog. Så I kan vælge imellem, at den siger tingene på dansk, engelsk og tysk. Det er rigtig smart, hvis man er et sted, hvor der er rigtig mange nationaliteter. Hernede har vi en børneknap. Børneknappen gør, at vi kan skifte imellem børn og voksne, og i det her tilfælde så er børn op til 8 år. Så sætter man padsene på, og når man afgiver stødet, så giver den noget mindre strøm. De her pads, det er multipads. Det vil sige, at de virker både til voksne og til børn. I skal ikke skifte noget eller noget. Det eneste I skal, det er at vælge, om det er et barn eller en voksen. Maskinen her overholder alle guidelines, og det vil sige, at den støder med lige nøjagtigt de anbefalinger, som ERC kommer med. 50 joule til børn, 150-200 joule ved voksne. Den kører fuldstændig snorlige efter tingene. Når jeg lige kigger ned over her, så kan jeg også se batteriindikatoren. Det er rigtig smart, for så skal I altid gå hen og se, hvor meget batteri har jeg tilbage på min hjertestarter. Det er helt simpelt. Der er streger. Er der ikke nogen streger i, så er den nok ved at være tom. I det tilfælde, så giver den også lyd fra sig. Og hvis man tænder for den, så vil den også sige, hjertestarter OK, men skift lige batteriet. Okay? Så den skal nok informere jer om tingene. Herover har vi hjertestarteren pakket ind i den tilhørende taske. Den skal man tilkøbe. Men især hvis man er hjerteløber eller har brug for at løbe med tingene, så er det en god idé at have den her med. Den yder en god beskyttelse. Og så er der plads til heromme bag i, at man lige kan putte sin værktøjsæske i. Hvis vi lige hurtigt åbner her i vores værktøj og trækker ud. Det her, det er vigtige ting, man skal bruge, når man har en hjertestarter. Handsker, skraber, maske, saks, klud til at tørre brystkassen af og alkohol til at lige gå rent. Ja, det her, det er den hjertestarter, jeg vil anbefale, at du køber, fordi den er alsidig, og den holder til noget, og jeg har personligt brugt den til et hjertestop, og det fungerede rigtig, rigtig godt. Så jeg er rigtig glad for den, og det håber jeg også, du bliver.